Uligheden vokser, og vores miljø ødelægges både globalt og lokalt. Det skyldes, at vores samfund i dag er indrettet og styret efter, hvordan der skabes mest mulig profit, hvor formålet med vores arbejde er at tjene penge og skabe overskud til ganske få personer, frem for at opfylde de behov, vi har som mennesker. Det er jagten på profit til de få, der kendetegner det kapitalistiske samfund, vi lever i dag. Men sådan behøver det ikke at være. Alle skal have ret til lige muligheder, uanset baggrund. Alle i vores samfund er ligeværdige. Derfor går vi ind for fælles velfærd og retten til at uddanne sig, uafhængig af sine forældres indtægt, sociale stilling eller baggrund. Vi bliver klogere, gladere og bedre at være sammen med andre på arbejdspladsen, i skolen og i fritiden. Det samme med andre mennesker, at vi hele tiden udvikler os. Fællesskab og fælles løsninger er fundamentet for de fremskridt, vi som mennesker har nået. Erfaringen har vist, at vi kan forandre verden, når vi er mange, der arbejder sammen. Vores samfund er skabt af mennesker, og derfor kan mennesker også forandre det. Danmarks fremtid er afhængig af ungdommen. Fremtiden ligger altså i dine hænder. Derfor kan din stemme være med til at forandre vores samfund. Vi går ind for lighed og fællesskab. Hvad gør du?